er så sej. Det er virkelig typisk ham. Ja. Ej, har I hørt det rygte, der går om ved dem? Hvad rygte? Han dræbte en lille pige nede i kælderen, men ingen ved, det var ham. Ja, det passer jo ikke. Gør det, Stefanie. Hvad gjorde du, Gud? Ikke noget. Oh my god. Så. Ja, mega gammel. Jeg kunne ikke finde ud af det. Jeg kunne ikke finde ud af det. Så jeg tænkte, I arbejder bare videre med det politik, der går. skal vi være i de samme grupper? Ej. Kom nu, Side. Ej, skal vi gå ned i kælderen? Jo. Jo, med dig, Side. Vil du med? Jeg ved ikke rigtigt. Ej, kom nu, du vil ikke bange. Altså, der sker jo noget. Okay, kom nu bare med. Det er hernede. Luk mig ud! Hvad har gang i? Luk mig! Aldrig. Altså, jeg kan ikke høre hende. Skal vi gå ned og hente hende? Altså, det må du gøre. Ja, så kan du det. Tør jeg ikke. Det var din idé. Okay. Sigrid! Hallo? Det er ikke sjovt mere. Sigrid? Sigrid? Sigrid, det er altså ikke sjovt mere.